Gud. Monaco. Monaco. Jeg har spillet den her bane i my driver career. Nu er vi her igen i my team career. Åh nej. Sikke nogle fine både. Jeg kommer sikkert til at køre ind i samtlige af dem. Jeg vil gerne som det første undskyld for Formel 1-videoen i går. Og lyden var elendig, det beklager jeg. Men jeg tænkte, jeg alligevel ville udgive den, fordi at nu har jeg vist alle de andre races i championshipet, så jeg synes da ikke, I skulle snydes for det italienske, også selvom lyden var skrald. Jeg havde netop indspillet noget musik og havde lavet indstillingerne helt om på min mikrofon i forhold til indspillingsprogrammet, og så har jeg ikke fået ændret dem ordentligt, altså korrekt til at optage gaming igen, så det beklager jeg for gårsdagens video. Jeg ved ikke, hvor påvirket den blev af det. Jeg gætter på, den for en tredjedel af de views, den plejer nok. Den er ikke kommet op endnu på det her tidspunkt, men det går jeg ud fra, fordi lyden var elendig, og jeg beklager som det første. Nu er det ud af vejen. Nu spiller vi My Team, og jeg håber, at lyden er bedre nu. Den skulle være rettet, og her kommer vi ud af starthullerne. Vi skyder ind igennem midten. Vi ligger lige ved siden af Latifi, og lige bag ved Giovinazzi. Vi skal passe på vores front wing. Vi bremser meget her. Vi skal ikke have noget front wing damage, please. No. Okay. Vi ligger bag ved Gasly. Vi skyder et par positioner foran. Vi startede faktisk som allersidst. Zero Rewind Racing havde sidstepladsen. Vores teammate Jordan King lå lidt højere end vi gjorde. Han har faktisk gjort det ganske udmærket. Jeg kan ikke lige se, hvor han er lige pt. Men Monique, han er foran. Jeg havde lige glemt, at jeg skulle bremse der. Jeg skal lade være med at kigge på stillingen. Jeg skal kigge på banen. Det er det klogeste. Der er ikke meget plads her. Er du sindssyg? Vi ligger bag Raikkonen. Grosjean. Jeg tror, vi bliver nødt til at give indersiden væk her. Til at det er en Ferrari-bil. Hvad sker der? Der er grøn flag i hvert fald på racet. Der har været nogen, der banger lidt sammen. Vi får en inderside, som er kæmpestort her. Grosjean og Raikkonen kæmper lige foran os. Der er ingen plads whatsoever på den her bane. Grosjean laver en fejl. Vi bruger overtake i tunnelen. Kan vi skyde på Grosjean? Vi kommer ind på indersiden. Og det bliver noget værre markværk, og det er vores egen skyld. Vi kører lidt for aggressivt. Vi skulle bare lade Grosjean være. Vi skulle ikke have gjort det der. Vi skulle bare lade Grosjean køre, og så bare sige, ved du hvad, vi tager dig en anden god gang. Ja. Vi bruger lige overtaken for at følge med. Vi skal heller ikke overtake. Hvad laver Leclerc hernede? Jeg er lige i går, da jeg spillede My Driver Career, der var Leclerc en gud. Altså, han kørte bedre end Hamilton og Bottas sammenlagt nærmest. Nu ligger han hernede og stutter rundt sammen med mig i My Team. Okay, han angriber. Han angriber. Nej, han kan ikke få plads. Og det er det der så satans ved Monaco. Det er umuligt at overhale. Altså, det er virkelig svært at overhale. Jeg kører elendigt. Og Leclerc, han er ligeglad. Ja, hvis jeg får en advarsel for corner cut, så var det 100% Leclercs skyld. Vettel, han... Okay. Jamen, helt sikkert Leclerc. Du kører mig der bare af banen, når en gang du har lyst. Vettel sætter den hurtigste omgangstid. Vi bruger overtake op ad langsiden her for at få lidt plads. Har vi en... Okay, undskyld, men jeg blev nødt til lige... Jeg er forvirret. Havde vi ikke en Ferrari bag os? Hvor er Ferrari'en? Havde vi ikke en Ferrari bag ved os, som prikker til os? Hvor er Ferrari'en? Nej, kørte han galt, eller hvad? Fordi vi pressede indenom. Jeg er ret sikker på, det var en Ferrari, der lå og prikkede os i røven. Men han røg, der er noget bagud lige pludselig. Okay, cool. Så Leclerc, han ligger ikke lige røven af os længere. Det gør ham der Giovinazzi Spaghetti et eller andet. Jeg er ikke helt sikker på, hvad han hedder. Men ham der, I ved det. Okay. Så my team på Monaco. Lad os håbe, vores teammate gør det bedre i Monaco, end vi gør. Fordi det er en vanvidsbane. Jeg hader den virkelig. Den er simpelthen så svær. Og jeg er bare så presset bagfra allerede. Og det er som om dem foran, de også bare allerede stikker sådan rimelig meget af fra mig. Det her sving, det er så latterligt. Man kan... Altså... Det meste af den her bane, der kører man nærmest ikke. Der triller man bare, fordi at svingene, de er så modbydelige. Man var faktisk okay ind i det sving der, slår over og tænker, vi har masser af afstand. Godt sving, vi lige tog til sidst der. Ind i tunnelen, som er så modbydelig sindssygt. Der er at man kører galt mange gange, vi kommer ned her. Wow. Bare ind i chikanen, sådan decent. Taber måske lidt tid. Men dem foran os, de blæser ikke sådan fuldstændig fra os i det mindste. Dem er vi stadigvæk sådan i kontakt med. Nogenlunde holder faktisk en okay fart her. Der skal bremse lidt ned her. Det kan ende. Kommer okay igennem. Den taber noget tid, men jeg vil bare heller ikke køre galt. Det her sving, det undervurderer altid. Det gør jeg ikke den her gang. Kommer fint igennem det. Så er det her sving, hvor vi kan give gas. Ja. Overbrug overtaken. Og det er ikke fordi, at Grosjean, som er foran os, er sådan fuldstændig foran. Det er ikke fordi, han bare blæser foran os sådan helt latterligt. Vi har faktisk lidt afstand ned nu. Hvis vi kunne køre Grosjean ind, kunne det være sindssygt. Altså, vores hold kunne virkelig godt bruge nogle point. Vi er jo ikke et hold, der kører for at vinde championshipet her i My Team. Vi starter meget lavt her med Zero Rewind Racing. Vi er bare et hold, der kører for at få en lille smule point. Det er ikke championshipet, vi er ude efter. Vi er bare ude efter en lille smule point. Jeg synes, jeg kører bedre nu.
Det var bedre. Men jeg bliver også mere og mere vant til banen. Og det er altså 20 stive laps, vi skal have her på Monaco. Så det bliver noget af en tur rundt omkring juletræet. Eller hvad man nu siger. Jeg kan stadigvæk se Grosjean. Det er ikke fordi, jeg sådan henter ham eller noget, men ikke sådan rigtigt, men jeg kan se ham. Jeg ser, om vi kan få en god chikane her. Faktisk en fin nok chikane. Kører helt ud til kanten, og Grosjean, den her zone her, den hader jeg, fordi der plejer jeg... Jo, det er farligt. Det er så farligt. Åh! Altså, man kører bare helt ud til banderne. Hele tiden, og det er bare så sindssygt. Godt sving den her gang. Vinder lidt tid der, kan jeg se. Fint sving her også. Slår overtaken til. Altså, kan vi komme inden for DRS-afstand af ham her? Det vil være vanvittigt. Hvis vi kommer inden for DRS-afstand på Grosjean, det vil jo være sindssygt. Jeg presser vel den her bil til det yderste. Vi er helt ude at køre spanderne hver gang. Jeg gør mit bedste for at køre ham ind. Det er bedre med spændende, om vi kan få nogle point her. Det vil være vanvittigt, hvis vi kunne. Yellow flag. Der er gul flag på banen. Der er nogen, der kører galt. Hvad der sket? Der er grøn flag på banen. Lando Norris is out of the session. Okay, så vi får en position for æret. Her hvor vi er helt op og kører Grosjean i røven. Hvad man siger. Dårlig sving, og jeg bliver nødt til lige... Den bliver nødt til flashback den, og jeg skal ikke have front wing damage ud over det hele. Fy for helvede noget pick a moy, man. Det skal vi ikke. Vi tager den her fra igen, det er fint. Jeg skal ikke have det der front wing damage, det sidder på mig, så jeg bare har smadret hele mit løb rundt af den ene fejl, der er det. Jeg gider det ikke. Så i stedet så vælger jeg lige at skyde ind over sandet der, fordi det er en bedre måde at gøre det på, åbenbart. Okay. Ah, det går lidt, det bølger lidt op og ned her. Jeg synes, nogle laps, der henter vi ham foran for sindssygt. Andre laps, så er det som om, at han sådan... Ja, jeg ved sgu ikke rigtigt. Vi har i hvert fald lige haft et par rigtig dårlige sving her. Nogle dårlige sekvenser. Jeg kører som en idiot. Så kender I mig. Den her zone her, det synes jeg er så svært, fordi at man skal virkelig holde farten for at følge med de andre. Men samtidig så er der bare enormt, altså stor chance for at køre galt, fordi det bare går så hurtigt i den chikane der. Godt sving til gengæld. Rigtig godt sving. Kommer lidt skidt ind i den der. Men vi kan se Grosjean. Giovinazzi han ligger lige bag os, godt nok. Men vi er altså på udkig efter Grosjean. Lyder lige lidt ind over der, og det lykkes egentlig meget godt. Vi slår overtaken til. Og holde så meget momentum her på det lige stykke, som vi kan. Bremser ned. Og vi skal snart i pit, siger de. Vi skal på medium tires. Det er jo fint nok. Hvad så Grosjean? Kan vi komme helt op til et angreb på dig? Godt sving for os her. Rigtig godt sving. Vi kommer også rigtig meget ned til Grosjean nu. Vi kommer lidt hissier ind i svinget. Han gør selvfølgelig, men det skal nok gå. Ja, der taber vi jo nok lidt tid. Det er klart. Det bliver lige hissigt nok svinget. Og vi taber godt nok lidt tid der. Og vi kommer til at bombe vores frontving lidt igen. Og det er altså ikke... it ain't pretty. Kommer lidt sent ud i det sving der. Vi er stadigvæk... Altså, vi ligger bare i det smørhul her. Og prøver at se, om vi kan hente Grosjean, samtidig med, at vi ikke vil hente det bagfra. Vi ligger godt nok bare i sådan et smørhul her. Og vi prøver at gøre det så godt, vi kan. Det var faktisk fin chikane den her gang. Kommer lidt for hurtigt ind i det sving der. I forhold til, hvad vi plejer. Men det er okay. Damn. Okay. Jeg synes godt nok... Vi ligger altså bare i de her smørhuller her. Det er som om, der sker ikke sådan rigtig noget op til Grosjean. Men der sker heller ikke det vilde... Okay. Og så alligevel. Nu ligger han faktisk rigtig tæt på mig. Bag ved mig her. Nu ligger han lige pludselig rigtig tæt på mig her. Det kan jeg ikke lige. Spørgsmålet, der kommer et angreb nu. Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke rigtig synes, der er sket en udvikling, men hold nu ferie, det gør der da. Og så nu ligger han da lige i røven af mig. Jeg havde lidt afstand ned til ham før, nu ligger han lige i røven af mig. Kør op over her, bare fordi vi kan. Okay, fint nok sving der. Får lidt afstand ned igen. Prøv at køre Grosjean ind. Overtake her i tunnelen. Masser af fart. Og se om vi kan gøre et eller andet hernede i chikanen. Den er så... jeg skulle lige så sige, at den er så svær den bane her. Og så skete der en af de ting, der ikke måtte ske. Og der vil lige rammer en bande. Virkelig godt sving, jeg laver ned til tunnelen her til gengæld. Det synes jeg var virkelig godt.
Puha, okay, tungen lige i munden, se om vi kan holde Monaco sådan rimelig fredelig. Vi skal helst ikke udgå af den slags, det vil vi helst ikke ud i. Okay, elendig. Okay, ja. Får en advarsel for corner cut her, tror jeg. Eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Okay, fair nok. Jamen, jeg skal da heller ikke bede om en. Jeg vil gerne se mig fri. Når man prøver at køre hurtigt, ikke også, i de her chikaner her. Hvis man prøver at presse sig selv lidt og være sådan lidt, jamen nu skal den også have noget gas, nu skal jeg også til at hente ham der foran. Lige snart man gør det, så går alt bare galt. Okay, brems her. Og så ind. Ej, men det er så svært. Jeg fatter ikke, hvordan de kan køre så hurtigt i den zone her. Jeg synes virkelig, den er svær, den zone her. Jeg gør det så godt, jeg kan, men jeg har godt nok en god lige ryggen af mig her. Kommer elendigt ind i det sving der. Kommer måske et angreb her. Ikke helt. Der er ikke rigtig noget plads til at lave angreb, men han har DRS på mig. Og må ikke, der kommer noget nu. Kan du nå at komme forbi her på langsiden? Det kan ikke. Okay. Så vi skal pit herefter. Ja, det er vores sidste lap, inden vi skal bokse. Lad os se, om vi kan nå at få et eller andet ud af den lap. Det kan vi ikke. Jeg kører virkelig presset lige nu. Jeg kan mærke, at jeg bliver åndet i nakken, og det gør så, at jeg kører sådan rimelig skidt. Yikes. Grosjean og company, det er ikke fordi, de er stukket af frem overhovedet. Men men vi kører bare ikke særlig hurtigt. Rammer lige den der også. Ja, det er, vi kører bare. Kører bare. Monaco, lortemap. Hvordan håndterer I Monaco? I finder ud af den. Jeg synes virkelig, Monaco er svær. Så svær. Det er nærmest lige godt, hvor langt man sætter sværdsgraden ned. Så er den bare super svær. Jeg ved godt, jeg også kører for et nyt hold. Zero Rewind Racing osv. Vi skal køre os lidt op og sådan noget, men den er virkelig bare, den er svær. I det mindste har vi der, altså, vi skød lige et par positions op i starten der. Fik en 15. Og den har vi da holdt. Det kan vi da være glade for. Corner cutter lidt der. Peter. Box, box, box. Okay, så bliver det spændende at se, hvad der så sker herefter. Skal jeg have skiftet en frontvinge? Det er i hvert fald en af de første spørgsmål, jeg sådan umiddelbart har. Det er, om min frontvinge, den skal skiftes. Det kunne jeg godt forestille mig, at den skulle. Det skal den. Ja. Og så får vi en rigtig langsom pit også. Og nu kommer vi ikke ud på en 15. Oj! Wow! Alfa Tauri-bilen. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Okay, de her dæk her, dem skal vi så køre på i resten af løbet. Gasly her. Wow, vi kører hurtigt i forhold til ham. Vi henter ham her, kan jeg mærke. Men han er så hurtigere end også i svingene, det er 100% sikkert. Det vil jeg ikke helt styre på, de her sving her. Okay. Hvad så, Gasly? Er det også to, der skal konkurrere nu? Jeg kan forstå, at Grosjean, han er over alle bjerge. Vi skal skifte frontvinger, det satte os nogle sekunder tilbage. Wow. Jeg bliver nødt til at bremse, for jeg kan køre ind i ham der, og det giver ham altså lige lidt tid på os. Og så tager han også svinget lidt blødere, end vi gjorde. Det gør selvfølgelig også en forskel. Kommer vi ned i tunnelen. Vi ligger nummer 20 nu, i stedet for nummer 15, på grund af vores frontving der, som virkelig var en bummert. Men det er svært at undgå, især på den her bane. Er du sindssyg? Uha. Hvad så, Gasly? Nu kommer vores teammate ind. Det kan selvfølgelig være, at vi får et par positioner her. Hvem ved? Der er nogen, der mangler pit. Blandt andet vores teammate. Hun er også, måske vi kan få et par positioner her. Der er nok også andre, der har bumpet lidt til hinanden på Monaco. Måske der, måske der er nogle andre med noget front vinge damage. Nu bliver det spændende at se, at vi kommer hen over pitlanen her. Jeg bruger i hvert fald overtake. Blæser det ud af, vi har DRS på Gasly. Lad os se. Kan vi komme ud og tage et par positioner her? Der kommer et par stykker ud af pitten, men de er foran os. Jeg ligger nummer 18. Okay, så vi... Vi tog et par positioner efter pitlanen der. Der var altså nogle stykker, vi lige kom ud foran. Også selvom vi har frontvingen pitstop. Men alt i alt, så mister vi jo så faktisk tre positioner på grund af vores pitstop. Vi var på 15. pladsen, inden vi pittede. Wow, vi kører hurtigt her. Jeg tager... What the balls? Det lød sindssygt, det der. Det lød virkelig sindssygt. Det var som om, at... Ja, det lød som om, at vi sådan kører galt med 300 km i timen. Jeg bruger alt for mange rewinds. I forhold til mit hold hedder Zero Rewinds Gaming, ikke også? Så er det lidt for mange rewinds. Vi lever ikke helt op til navnet, synes jeg. Jeg kører sgu da meget hurtigt her. Jeg tror så godt, vi kan overhale Gasly, hvis vi bare lader være med at køre retarderet.
tror jeg så godt. Prøv at se. Det kan vi også godt. Gasly, han er altså... Ham kan vi altså godt... Ja. Kom så. Inderside. Der er jeg så kold. Jeg skal bare foran ham så hurtigt som muligt. Det er corner cut, og lidt der, det er noget værd at skralde. Det må vi lige leve med. Kommer lige til at bounce lidt op ad vejen der. Kører bag ham her, Giovinazzi, eller hvad er nu end han hedder. Ham kører vi faktisk også. Den er rimelig lige op med, indtil vi laver om bummer de sving der. Nej, det var ikke så galt. Vi kommer til at ligge lige bag ham, tror jeg faktisk. Ja, det gør vi også. Og vi har DRS. Kom så. Jeg tror ikke, vi kan tage ham på langsiden. Men der kommer en situation, hvor vi helt sikkert kan angribe ham. Wow. Vi kan sgu få vores... Jeg tror, vi kan få vores 15. plads tilbage her, hvis vi bliver ved med at push. Det kan vi altså også godt. Kommer hurtigt rundt i svinget her. Fint. Rigtig fint. Okay, vi skal have et sted, hvor vi kan angribe ham her. Jeg ved ikke helt, hvor det skal være. Men Alfa Romeo-bilen her er sygt presset foran os. Ham kan vi altså godt skyde lidt efter her. Må lige så prikke lidt til ham. Det var ikke meningen. Nede ved tunnelen er faktisk et rigtig godt bud. Ah, kom nu, Johnny. Hvorfor kører du så sygt elendigt? Altså jeg banger bare alle de andre kører. Man troede, det var en erotisk film, alle de bangs, jeg tager. Jeg kører simpelthen ind i dem som en idiot. Every single time. Kom så, godt sving her. Blødt sving hernede. Overtake. Efter ham. Ah, ham når vi ikke, tror jeg. Gør vi. Vi kører hurtigt. Vi kører rigtig hurtigt. Vi har fart på. Så tager en inderside. Han lukker af. Check your MFD for a new... Og så smadrer vi vores frontving igen. Altså, Zero Rewind Racing, det ændrede til All The Time Rewind Racing. Just rewind some more racing. Det er det, vi hedder. Jeg synes også selv, han er lidt en flab. Han giver os i hvert fald ikke meget plads at arbejde med her. Her, der kunne vi godt have taget en inderside. Der er en yderside, er det jo sådan set. Men der lukker han altså iskoldt af. Wop. Han ligger så selvfølgelig også bare der i sporet, hvor han skal ligge, så det giver også mening, altså. Han skal ikke bare give os al plads i verden, og så bare der sige, hey, I kommer bare lige og tager den her overhaling her. Men det var nu egentlig det, vi gerne ville. Igen, min svage zone her, der taber vi lidt tid til ham. Okay, så skal vi have gang i noget overtake herude på langsiden. DRS. Han kommer hurtigere ud på den. Vi kan ikke nå at komme ind om her heller. Tror jeg. Medmindre vi skal være lidt risky her. Ingen advarsel. Nej, stewardsene, de ser igennem fingre med mange ting i dag, synes jeg. Jeg synes, jeg gør lidt aggressivt i forhold til, hvad jeg burde. Så er spørgsmålet, om vi kan beholde noget afstand ned til ham. Okay, det er faktisk sådan ud. Vi kører okay lige nu. Er vi ikke på vej til at køre vores 15. plads ind igen? Jeg synes, det ser lidt ud som om... At vi er lidt på vej til at køre vores 15. plads ind igen. Vi ligger nummer 16 nu. Leclerc, han ligger og sutter rundt på en 15. plads. Hvad laver du? Du har en Ferrari-bil. Du burde virkelig ikke ligge hernede og sutte rundt. Du har en Ferrari-bil. Hvad laver du? My man. Du kører i en Ferrari-bil. Der ligger faktisk to lige efter hinanden her. Nu kommer vi desværre ind i min svage zone, hvor vi kommer til at miste noget tid til dem. Eller hvad? Vi cornercutter lidt her. Taber måske ikke så meget tid alligevel. Overhovedet ikke. Vi gainer faktisk måske endda lidt på dem her. Kommer dårligt ud af den sidste sving her. Men vi har ikke langt op til både Leclerc og Grosjean. Grosjean. Wow. Huha. Der er stadigvæk masser af laps tilbage at arbejde med her. På Monaco. Vanvittig bane. Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tires. De siger også til mig, at jeg er ved at indhente bilen foran mig, men jeg skal også huske, at jeg skal nå til løbs inde med de her dæk her. Det kan de jo sådan set have ret i. Det er de her dæk, jeg skal køre på hele løbet, resten af løbet. Så jeg skal også lige passe lidt på. Men jeg føler mig lidt aggressiv her. Kommer dårligt ud i svinget i tunnelen. Hvilket er det bedste sted at overhale sådan lige umiddelbart. Så det er lidt ærgerligt. Der kommer vi lige ind og siger bang bang til vane. Og så er vi banderelateret. Vi er lige ude i banden og kører stand lidt der. Så tager vi den bare lige herfra. Så kan det være, der kan ske lidt mirakler i stedet. Bedre sving her anden gang, please. Ja. Jamen
Jeg uninstaller det her spil snart, jeg sværger, jeg får et hjerteanfald hjemme lidt. Jeg kan simpelthen ikke. Det er umuligt at forholde sig i ro i det her spil her. Kommer endnu dårligere ud i svinget. Endnu dårligere. Lad os se, om jeg kan lade være med at ramme banden den her gang i det mindste. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg kører bare som en bums. Altså, hvad laver jeg? Den er så svær, den bane her. Det kan godt være, I kan gøre det bedre. Jeg kan ikke. Jeg synes virkelig, den er svær, den bane her. Corner cutter er så slet her. Oh, I can idiot. Hvor er der rigtig dårlig sving her. Okay, det stikker af fra mig igen. Jeg kommer altid skidt ud af det sving der. Jeg slingshotter overhovedet ikke ordentligt ud af det. Og så taber jeg bare sygt meget fart til dem. Dårlig sving igen. Åh, jeg kan mærke, at jeg begynder at blive lidt presset. Jeg begynder at blive lidt frustreret nu, kan jeg mærke. Og så kører jeg bare af helvede til, når først jeg begynder at blive frustreret. Jeg begynder at tage for mange chancer, og så er det først, det går helt galt for mig. Nu skal jeg lige til at tage på dybe indåndinger og lige håbe på det bedste her. Løbet er overhovedet ikke over endnu. Vi er ved at køre vores 15. plads ind igen, og lige foran Leclerc ligger der en 14. plads, vi måske også lige kan tage med. Det er Grosjean. Som vi jo næsten ikke rigtig kunne følge med sidst. Det kan vi sagtens nu. Vi ligger stadigvæk bag ved dem. Kommer bedre ud til tunnelen den her gang. Men vi kan ikke helt nå Leclerc. Men det er med tæt på. Vi får en advarsel. Men ikke nogen straf. Vi fik en advarsel. Jeg smadrer vores vinge endnu mere nu. Vi ligger bag Grosjean. Vi har smadret vores vinge endnu mere nu. Vi har da fået vores 15. plads tilbage. Jeg ved ikke helt, om det var worth it. Men here we go. Hvad så, Grosjean? Så ligger vi her igen. Jeg synes, jeg har prøvet at hente dig en gang. Det gik ikke så godt sidste gang. Nu må vi prøve igen. Jeg har godt nok en front wing, som har taget noget damage nu, men sådan må det være. I'm coming for you, my friend. Leclerc. Jeg synes godt, jeg kunne mærke, at der var sådan et eller andet bag ved mig. Wow, elendig swing. Jeg synes godt, jeg kunne mærke, at der var et eller andet bag ved mig, der sådan gerne ville forbi. Warning collision with Grosjean. Jeg ramte ham, da jeg ikke gjorde det. Jeg kan snart ikke mere nu. Mine frontvinger, ikke også? De kan heller ikke mere. Og jeg er ved at psykisk gå ned. Den her bane her, den putter for meget pres på mig. Grosjean, hvad så? Flyt dig. Luk mig forbi. Nu. Ja, tak. Nu kommer vi så ind i zonen, hvor han bare kører 10 gange hurtigere end jeg gør. Men det må vi... Okay, shite. Jeg skulle lige sige, det må vi leve med, så bliver jeg bare presset alt for hårdt, og så flyver jeg bare ind i banden. Der er sådan en rimelig hissig overhandling her. Jeg kører noget hurtigere, end han gør. Prikker lidt til ham. Prikker putt i hul først her. Prikker putt i hul. What? Jeg ved ikke, hvad jeg siger længere. Men vi skal lige passe på her. Luk af. Ja, tak. Vi lukker fint af. Så skal der bremses hårdt ned. Okay, jeg bliver ramt bagfra og skubbet fremad. Hold da op. Bremser jeg lidt før I gjorde, eller hvad skete der, siden I skubber til mig på den måde, eller kører? Wow, Grosjean og Leclerc i en vild fight dernede. Ja, fedt. De siger, at jeg skal boxe for en ny front wing nu. Så det er jo bare super. De forventer simpelthen, at jeg boxer. Der er 5 laps tilbage, og min front wing er smadret. Det er jo fantastic. Fantastic, man. Så sker det som der gør i alle løb. Det er, at jeg ikke kan styre den front wing der. Den får bare nogen tæv. Men jeg kører da sådan fint nok. Det er ikke sikkert, at der er så meget brug for den det her løb. Who knows? Okay. Jeg ved, hvor tæt på de ligger nu. Jeg synes egentlig, at jeg kører det her stykke sådan. Okay, ikke det... Ej, okay, det var elendigt, det der. Eller hvad? Ah, okay. Grosjean, Leclerc. Ligger faktisk et godt stykke tilbage. Bremser er ligger nok rigtig dårligt der. Whoop. Okay, men det er faktisk ikke, fordi de sådan lægger pres om mig lige i røven. Så kan jeg godt mærke, at frontvingen den altså lige giver mig nogle handling props.
Men jeg bliver også bare ved med at misbruge den. Jeg sutter så meget, mand. Hvis ikke jeg kan styre bilen før, så kan jeg da slet ikke nu i hvert fald. Okay, skyder ud på langsiden her. Vi er foran Grosjean og Leclerc, og det ser faktisk ud til, at vi er så meget foran, at de ikke sådan lige umiddelbart kommer op og generer os igen. Jeg drejer jo elendigt. Altså, jeg kan næsten ikke dreje med den her frontwing her. Jeg kan mærke, hvordan jeg bare skal bremse i meget bedre tid for at have nogen som helst mulighed for at gøre noget som helst der. Det irriterer mig grænseløst. Jeg skal virkelig bremse tidligt nu. Fordi jeg handler bare helt elendigt. Jeg kan næsten ikke... Ej, nej, jeg drejer dårligt. Hold da op, mand. Kan vi klare de sidste 4 laps, 5 laps, med en frontving, der bare er bollet til atomer? Jeg ved det ikke. Det må jo komme an på en prøve. Det ser i hvert fald ud til, at vi har givet noget afstand ned bag os. Wop. Jeg gør den her. Ja. Smukt. Anden vej. Den her sektion, den er så latterlig. Okay, der er et stykke ned til Grosjean, det er der. Men Räikkönen, som ligger foran os, de ligger altså noget kun foran os. Der så vi dem lige komme ud af chikanen, og her ser vi mig cornercut i chikanen, fordi han nu. We have 5 laps of fuel remaining. Okay, hvor meget lap har vi remaining på den her frontving her, fordi den sejler der godt nok ud over det hele. Altså sådan virkelig. Kæft, jeg mister tid i den her sektor. Det er helt åndssvagt, så dårligt at køre den her sektor. Der kan jeg altså godt mærke, at frontvingen gør ikke noget som helst godt for mig. Jeg er fandme bange for, at Grosjean han kan hente mig. Jeg synes godt nok ikke, at jeg kører noget, der minder om bare sådan rimeligt lige pt. Frontvingen gør selvfølgelig ikke det arbejde nemmere overhovedet. Wow. Men vi gør, hvad vi kan her. Lad os se. Hvem ved, måske der sker et mirakel, og vi henter Räikkönen. På mærkværdig vis. Jeg ved ikke lige, hvordan det skulle ske. Men man skal heller ikke være naysayer. Måske sker det. Man skal ikke være sortseer. Måske gør vi et eller andet sindssygt på et tidspunkt, der gør, at vi bare henter ham for sindssygt. Jeg tror det ikke, men det her sving her, det er så vanvittigt. Så man det er så sindssygt, man triller knap nok i det sving der, så langsomt går det. Jeg rammer alt, jeg overhovedet kan ramme her, fordi jeg er en idiot igen. Jeg har så meget lyst til at bare slukke min Xbox. Jeg har så meget lyst til at bare slukke. Altså bare slet den her video, jeg lige har optaget, og så bare slukke min Xbox, og så bare gå ned og onanere eller et eller andet. Lave et eller andet. Jeg har virkelig lyst til bare at slukke den her Xbox lige nu. Den er så svær, den bane her. Jamen, jeg gør det igen. Nu er begge mine frontfinger ildrøde. I hvert fald orange. Det er... Hvorfor? Monaco. Lortebane. Jeg kan allerede se nu, hvordan folk de bare roaster mig i kommentarerne. Og hvordan jeg bare skal get good. Men det her, det er det bedste, jeg kan gøre. Især med den her frontvinge, er du sindssygt. Og det er Monaco. Giv mig lige en chance. Jeg ved, der er mange af jer, der er udgået på Monaco. Lad nu være. Det er der jo. Monaco, det er en kælling af en bane. Lad nu være. I skal ikke komme her og sige, at jeg aldrig har problemer på Monaco. Monaco er modbydelig. Jeg gør, hvad jeg kan for at holde Grosjean på afstand. Altså, I må også give mig et eller andet. I må rose min psyke eller et eller andet, for at jeg stadigvæk er i det løb her. Jeg må også være mentalt stærk, ikke? Og nu har vi en dude bag ved os, som begynder at lukke blod. Han begynder bare at se, hvordan vi er et såret bytte, der har en bil, der ikke engang kan dreje her længere nu. Gud. Men jeg nægter at boxe for en frontving, fordi så er det der først, vi sætter alt over styr. Amen gud. Hvis jeg boxer for at sætte den der nye frontving på, det kan godt være, at jeg kommer ud, kører bedre og får en bedre fornemmelse og alt det der, kan køre folk lidt ind. Men så vil de være så langt foran mig, at det kan være lige meget. Jeg vil sætte, jeg ved ikke, hvor mange placeringer til på det. Så hellere prøve at se, om jeg kan køre den ind med nogle rådende frontvinger, selvom jeg mister mere og mere tid ned til Grosjean. Det kommer sgu nok til at gå galt på et tidspunkt, og der ryger min frontwing af. Og nu kører jeg så bare videre og tager den som en mand. Nu gider jeg ikke det pis længere. Cutter lidt ind over der. Jeg tror ikke, jeg har en frontwing mere. Jeg er ikke sikker på, at jeg har en frontwing længere. Jeg kan næsten ikke dreje til højre. Jeg trykkede til højre på mit stik, og så skete der bare ikke noget. Åh, nej.
Det her, det bliver noget værd pis, mand. Der er 2 laps tilbage. Kom nu. Det her sving, det tager jeg ikke. Jeg er noget lige nøjagtigt ikke at ramme ind i muren. 2 laps, mand. Jeg skal bremse meget heroppe, for jeg kan slet ikke tage det her sving ordentligt nu. Bremser helt vildt. Og jeg bliver hentet for sygt bagfra nu. Hvordan skal jeg holde ham bag ved mig? Det er da et godt spørgsmål. Ja. Ja. Jesus, mand. De er 2 lige bag ved mig nu. De er 2 styks lige bag ved mig nu. Oh my god, Grosjean. Gasly. Lugter begge 2 blod. De ved, at jeg er et såret bytte. Et såret bytte, som de nemt lige kan hente, hvis de skulle have lyst. Yikes. This is not good, my friends. Ah, men den drejer jo nærmest ikke, den bil her. Ah, men gud, mand. Halvanden lap, kom nu. Jeg ved, der tror jeg faktisk, den røg af. Der røg den af. Jeg har slet ikke nogen frontving nu overhovedet. Det kan godt være, at den var skadet før, men nu er den der ikke. Den er faldet af bilen. Det kan godt være, at jeg sagde, at jeg kørte uden frontvingen før, men det var sådan, altså sådan metaforisk ment. Nu kører jeg bogstaveligt talt uden frontvingen. Der er ikke nogen frontvingen på bilen. Det her sving, det glæder jeg mig til. Men jeg bremser alt, hvad jeg overhovedet kan. Jeg tager indersiden tilbage her, tror jeg. Hallo? Det gør jeg. Jeg tager den der inderside 100% tilbage. Du kan godt fucking glemme det. Okay, han er fuldstændig iskold ligeglad. Okay, Grosjean, slap af. Det er bare et spil, Grosjean, slap af. Vi skal ikke lade ham få den inderside der. Der, sådan der. Bare cut ham af, sådan der. Easy. Og her, der kommer han sikkert også til at presse os helt åndssvagt. Ah, men gud, vi har 2 biler bagved os, som bare begge 2 er sådan lidt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig din placering, hvis det er okay. Og jeg er bare sådan lidt, nej, det er ikke okay. Så kommer tunnelen. Bedste sted for et angreb. Hvordan kommer de til at bære sig af med det? Dårligt. Der kommer jeg faktisk fint rundt omkring i svinget der. Har lidt svært ved at dreje bilen, men ja. Ja. Hvad så? Der kommer min dårligste zone. Og jeg kan ikke dreje. Yep. Jeg lægger en bil lige i røven af mig. Han er nok meget aggressiv, nu kan jeg forestille mig. Og jeg kan stadig ikke dreje. Og så kommer der et latterligt sving. Jeg kan stadig ikke dreje. Nej. Engine off. Det var sidste sving. Altså, mener du det seriøst? Hvad er det, du har imod mig, spil? Det var sidste sving. Det var det aller sidste sving. Var det egentlig ikke? Ej, anden sidste sving. Hold da op, der er prikkefest bagfra. Jeg kommer lige ud og grind lidt der. Eller slide, drift. Grosjean kommer med et angreb. Inderbanen. Han kan ikke komme forbi mig. Got him. Hold, det skal jeg aldrig gøre igen der. Jeg skal aldrig køre Monaco igen. Vi får en 14. plads. En 14. plads, og jeg får Drive of the Day også, fordi jeg kører mig op fra en sidste plads, åbenbart. Den kan ikke lige vise billedet, altså, for jeg har valgt at være anonym, jeg har ikke lige stillet op til det photoshoot der, åbenbart. Men sindssygt. Ej, I må indrømme, det er godkendt der, boys. Det er godkendt. Er det ikke rigtigt? Det er godkendt. En 14. plads med et dårligt hold, og uden frontvingen der med den sidste fjerdedel af løbet. Altså, I kan ikke sige, det ikke var. Jeg gjorde fandme, hvad jeg kunne. Jeg ved ikke engang, hvad mit hold forventer, sådan af placeringer. Om det er top 15, egentlig. Altså, det er jo ikke, det er jo et dårligt hold, jeg kører for. Vi er jo startet op fra bunden. Så jeg tror faktisk, måske en 14. plads var okay. Anyways, boys. Tusind tak, fordi I set den her video. Det har været noget. Altså, det har været et clusterfuck af en video. Fy for satan. Altså, wow. Monaco. It's never fun.